God aften i stuen, og jeg vinker her, fordi jeg skal ned og filme Tutte. Der sidder Nutti. Tutte, hun ligger og spiser ben her. Hun er så sød. Den lille pige, hun har fået et lille kødben. Ja, hun har. Den lille hund. Prøv at se. Hun gør så rigtigt til, fordi hun er på. Og så har vi djævlehunden, der står her på stolen og kigger ned. Djævlehunden hopper ned. Han sætter sig tættere på hendes ben. Hvad tænker han? Hvad tænker han? Skal jeg tage dit ben, eller skal jeg lade være? Jeg tror, jeg tager. Og hun ligger her og tænker. Ah, flyt dig bare, din tykke hundetisser. Det er mit ben. Sådan en bitch. Og så sidder de bare der og kigger på hinanden. Hun ligger der og sutter knoglen, mens han bare sidder der og tænker, hvad så med min knogle? Bla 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 bla. Jeg gider sgu ikke alligevel. Jeg tror bare, jeg går hen og lægger mig. Og det gjorde han så. Godnat og sov godt.